Ja. Okay. Skal de over tisse? Ja, de må holde det gerne. Jeg er sgu lige. Ja, ledningen er jo så lang, vel? Har I hørt om den der med smøgen, der aldrig blev røget? Nå, men det var jo kisser og mange af dem. Hold din kæft. Åh, ja, jeg skulle lige komme et eller andet pjat. Det er ikke okay. Du skal bare holde din kæft. Ja, ja, jeg skal nok, mor. Det er min mor og anden ægteskab. Hva? Tænk så, jeg er ældre end hende, mand, du. Okay, så er der hjemme at være tidlig på den, hva'? Næh, det går med dig, du. Underrøv. Hun er gift med den ene, og så... Altså, nu er jeg jo gift med en. Ja. Og så skal ham skal skilles fra. Og det er min kommende eksmand, ham der sidder derovre. Jamen skal ikke. Og ham der, der sidder der, han fride til mig forleden dag. Men jeg skal jo lige skilles fra de to andre. Ja, det er nemlig rigtigt, vi hørte det. Så har jeg problem. Kisser? Ja. Uanset hvordan du er, så elsker jeg det sgu lige. Det ved jeg sgu godt, du gør.